Hvad så YouTube? I dag der tænker jeg på, jeg tænker ikke på det, men jeg laver det. Jeg har fået 3 af dem her Bean Boozled. Dem har jeg fået 3 pakker af, og de ligger lige herovre, de andre 2. Så ja, og jeg har fundet det her inde på noget, der hedder beanboozled.dk. Ja, så vi går bare i gang. Jeg har en hel strimmel her. Den første, det er den helt blå her, som er eller blåbær eller tandpasta. Så vi siger 3, 2, 1. Tandpasta. Der kommer vi til en lidt klam en. Og det er den her, som er bussemand eller saftig pære. Så vi siger, jeg laver lige den her skål klar. Jeg skal lige være på, jeg ikke vælge kamera. What the fuck. 3, 2, 1. Saftig pære, mand. Yes. Får bare de gode dage, mand. Sådan det er fedt nok. Ja. Og den var egentlig god. Så er der denne her, som jeg heller ikke glæder mig til. Det er Tutti Frutti eller stinkende sokker. Så ja, vi siger bare 3, 2, 1. Mand. Det er nogle haspastiller, man kan bruge. Også bruge det derhjemme, hvis det er. For fanden. Sådan der. Så er vi klar igen. Skal bare lige. Så ja, den har jeg glædet mig virkelig ikke til. Og det er denne her. Bræk eller fersken. Fuck, det lover det altså. Jeg havde mit liv. 3, 2, 1. Kom. Ej, for fanden. Den er ægel, den der. Så er vi klar igen. Ja. Den glæder mig sgu heller ikke til den her. Ej, hvorfor? Det er den her. Det kan godt være, at den ser mere hvid ud, end den er. Men det er den her, som er runde æg eller smørpopcorn. Så vi siger 3. Jeg åbner lige en af dem herovre. Fordi så kan jeg jo hurtigt tage den, så i stedet for at pakke den op og alt muligt. Så den gør vi, de skulle lige klare. Det går sådan lidt fedt nok. Så det er okay. 3, 2, 1. Jeg rører benene simpelthen ned. Fuck, klap, mand. Så vi er klar igen. Og den er lige glad med til den her. Lime eller frisk klippegræs. Så 3, 2, 1. Græs. Det er ikke så slemt. Ja. Den er glæder mig så ikke til. 100 € på dåse. Eller chokolade på en. Så vi sætter 3, 2. Jeg tager lige den anden hånd her. 3, 2, 1. Chokolade på en. Yes, man. Så den sidste her, den er ikke så slem heller. Det er vådservietter eller kokosnød. Det er 3, 2, 1. Vådservietter. Det er ikke så slemt. Så. Jepper. Jeg håber, I kunne lide videoerne alle sammen. I må meget gerne abonnere, hvis det er så. Ja. Håber, I vil den her video alle sammen. Vi ses. Hej.